Tykke gummi kongebobbel sidder i en gummipoppel, synger tykke gummisange for en tykke gummislange. I hans slot er tykke gummi med de mange flotte rum i, sidder tykke gummikonen midt på tykke gummitronen. Alle folk fra kvist til kælder spiser gummifrikadeller, drikker tykke gummivenner af de store gummikender. De har tykke gummitunger, de får tykke gummiunger, går med tykke gummihatte og har tykke gummikatte. De har tykke gummistuer, fyldt med tykke gummifluer. De har tykke gumminæser, der kan vippe, når de blæser.